Ja. Men vi er gået i skoven, fordi vi skal have nogle træer til vores hus, vores off-grid hus. Og når vi tænker på energi, så er noget mest energibesparende, vi kan lave også, det er faktisk at gå ud og tage træ direkte i skoven. Men det er også billigt. Det er sådan råvarer, de koster næsten ingenting. Træ på rod, altså det er 400 kroner per kubikmeter. Det vil sige, at nogle af de træer her, I kan se bagved, de koster cirka 200 kroner stykket. Det er jo ingen penge altså. Men det gengæld, så skal de jo fældes, de skal afgrenes, de skal afbakkes. Og det er et ret stort stykke arbejde. Men vi har så samtidig brugt det som vores fitnesscenter. Også det at lære at bruge sav, og vi har fældet noget med øks og noget med sav, håndsav, også noget med motorsav. Men det har været en stor læreplads, og det er faktisk så også et ganske dejligt fitnesscenter, fordi det er snebelagt og frisk luft, og det giver virkelig noget motion på en god måde. Altså man bliver simpelthen glad i låget af at gå i skoven. Så vi får det hele serveret på et bræt.